Skovens størrelse i Danmark ændrer sig. For eksempel var der i begyndelsen af 1800-tallet næsten ingen skov tilbage i landet. Kun ca. 4% af landet var dengang dækket af skov. Desuden var danskerne ikke gode til at passe på skoven. Der blev fældet mere skov, end der blev plantet. Og det var selvfølgelig en uholdbar situation. I dag er 12% af Danmarks areal dækket af skov. Folketinget vedtog i 1989, at Danmarks skovareal skulle fordobles de næste 100 år. Det er også godt for miljøet. Bladene fra birk er små og har takker i kanten. Frugterne er også meget små. De har vinger, så de bedre kan sprede sig med blæsten. Bladene fra asketræet er let at kende. De er meget store og ligner mange små blade, der sidder sammen. Frugterne sidder i klaser og kan ofte hænge på de nøgne træer hele vinteren igennem. Asken har vokset i Danmark i ca. 8.000 år. Ask vokser ofte, hvor der er rigeligt med vand i undergrunden, det vil sige tæt ved søer. Bøgen står flot grøn og prægtig i vores skove. Den bliver 30-40 meter høj. Bøgen har kun været i Danmark i 2.500 år, så den er en af de nyeste danske træarter. Bøgen er et skyggetræ, det vil sige, at den har en tæt krone, som opfanger meget af sollyset. Bøger har blade, der er formet som nåle. Bladene udgår sammen to og to fra grenene. Frøene sidder i kogler, som åbner sig, når solen skinner, og luftfugtigheden falder. Så er der større chance for, at det ikke regner, når frøene skal spredes. Egens blade er bugtede ud siden. De er anderledes fra andre blade. Frugterne kaldes æren og ædes af mus og fugle, for eksempel en skovskade. Det mest almindelige træ i den danske natur. Det har ligesom fyrretræer blade, der er formet som nåle. Rødgran blev indført til Danmark i omkring år 1730, da man ønskede nogle træer, der kunne vokse så store. Blomstring finder sted i maj. Rødgran bruges mest til tømmer, juletræer, musikinstrumenter og papir.